Har du haft andre symptomer? Svimmelhed, synsforstyrrelser, noget af den art. Nej. Du hedder Marie, ikke? Hvor ved du det fra? Nej, skat. Du sidder hjemme. Vi ved fra din mors tilfælde, at der er stor sandsynlighed for, at du vil udvikle kraftig hårvækst over hele kroppen. Der vil også være psykiske forandringer. Du vil blive mere opfarende og aggressiv. Så jeg vil på det allerkraftigste råde dig til at tage den medicin. Kom nu. Rolig, skat. Rolig. Du skal holde din stille. Ja, sådan der. Hvis du går ud sådan der, så kan jeg ikke gøre mere for dig.